På sin Alcatel 4039-telefon har man mulighed for at bladre i telefoncentralens telefonbog, og det gør man via det tastatur, der er nederst på telefonen. Hvis jeg for eksempel vil finde de kontakter, der er under kunde HTH, kan jeg trykke HTH som det første. Der er mulighed for at lægge 16 tegn ind under hver kontakt, og hvis man lægger firmanavnet ind med for eksempel HTH som det første, så vil man finde alle medarbejdere i det pågældende firma. Der er HTH, og I kan se, der er fundet 3, 2 og nummer 3. Vil man ringe op til en, trykker man på knappen ud for OK. Velkommen og der bliver ringet op. Om et øjeblik. Det er ikke muligt at lægge dem ind i grupper eller andre grupperinger, kan man sige, enten at man bliver nødt til at finde på en eller anden præfiks per firma, for eksempel HTH eller BKL, eller hvad firmaet nu starter med. Så det er den mulighed, der er.